Ja. Der er også en anden sang med den der kanin. Med den der kanin. Nå, det er Spunkers her. Julesang. What? Der er 48 sange med den. Oh my goodness. Det er Spunkers her. Skulle være facecam på. Spunkers, mand. Nå. Det er Spunkers her med lidt League of Legends. Og det er first time dragpigen. Jeg ved ikke, hvad hun hedder. Men okay. Det er første gang, jeg spiller hende, så det bliver sjovt at prøve. Og i baggrunden har vi, han kan selv sige, hvem han er. Hvis han gider sige, hvem han er. Dårlig musik. Hvem har vi i baggrunden? En person. Ja, okay. Han udtaler sig selv som en person. Hvad skulle jeg ellers udtale mig sådan? Ved jeg ikke. En dreng. Det tror jeg, man kan høre. Hjælp! Okay, det var faktisk meget dårligt. Nå, okay. Bag til. Vi spiller noget League of Legends med Spunker MMA, og det er kun Mads i dag. Eller, vi har haft en masse videoer på vores kanal, som er blevet fjernet på grund af, at der er en person, som ikke gad at have videoerne på, og det er selvfølgelig okay, men og så, ja. Yeah. Men de rigtige ejere af den her, det er faktisk mig og så en anden en, men han gider ikke at spille computer. Ja, Magnus. Okay. Han gider bare ikke at spille computer. Hvorfor ikke? Fordi han hellere vil spille PlayStation. Og så vil han hellere snakke med nogle andre. Nærmere sagt, han gider også ikke. Netop. What? Det så sjovt ud. Nå. Men yeah. Okay. Ja, vi spiller League of Legends. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan snakke om spillet. Ikke kan søge på det alt muligt. Der snakker bedre om spillet end mig. Så det bliver bare en underholdning, hvor mig og Kasper laver sjove ting, mens jeg sidder og spiller, så jeg har noget at kigge på, okay? Sjove ting. Jeg skal fødselsdag om 10 minutter. Ja, okay. Så bliver det 10 minutter sjove ting. Nej, fordi jeg skal også park, så jeg skal så det bliver 5 minutter sjove ting. Nej, jeg skal faktisk gøre noget. Nå. Fordi jeg skal også gøre færdigt rent. 2 sekunder sjov ting med... Det var faktisk ikke engang sjov. 2 sekunder ikke sjov ting med Kasper og mig. GG. Jeg kan ikke finde ud af, hvor vores Skype er henne. Ej, det er fandme skidt, Kasper. Seriøst, deroppe i hjørnet, der står 2 opkald. Jeg er ikke i gang med 2 opkald. Der. Jeg er nødt til at gå. Vi ses. Ja, vi ses. Nå. Så bliver det kun med mig. Kæft, det bliver kedeligt. Nå. Lige meget. Men det bliver vores første video. Eller, det bliver det ikke det. Vi har haft andre videoer, men det bliver det. Hvad snakker jeg om? Det bliver rent faktisk vores første video, fordi de andre er blevet slettet jo. Og lad os se, om jeg kan lægge ud med et first... Eller ikke first blood, men et kill. Det kunne jeg. Kan jeg undslippe ham her? Det tror jeg sgu ikke, jeg kan. Jeg dør nu. Ja. I knew it! Damn it! Fucking no help! Why? Hvorfor kan jeg ikke skrive? Why no help? Og please, lad være med at gå væk fra mig, fordi nu lyder jeg som en helt jomung. I don't care. Lad være med at gå væk fra videoen. Så hvis I gør det, jeg kommer hjem til jer. Ej, jo. Jeg kommer hjem til jer om natten. Ej, lige meget. Det bliver nok 10 minutters kedelig video. Den bliver delt op i 3 afsnit, den her, højst sandsynligt. Måske 4. På 10 minutter, fordi jeg filmer med Bandicam, så kommer til at stå og være op. Ja, jeg kan godt. Jeg har fraps, så lad være med at skrive film med fraps eller. Det er bare, jeg spiller på en bærbar lige nu, og der har jeg ikke fraps på. Og jeg gider ikke til at gå ind i alt det der e-mail shit og ting og sager endnu, så det bliver ikke lige nu. Eller, det bliver nok, hvis jeg bliver en stor YouTuber. Hvis jeg kommer op på de der små 1000 YouTube-abonnenter, så kunne det måske godt være, at jeg filmer med fraps i stedet for. Fordi Bandicam, det er også noget lort. Ej, det er det faktisk ikke. Det er meget godt, men altså til 0 kroner. Men alligevel, det sucks.
Ja, men så må jeg underholde jer. Seere i... Jeg ved ikke for lang tid. Jo, 10 minutter hedder det. Så. Det bliver svært, men jeg gider ikke snakke om spillet igen, fordi det ligger flere chancer. Hvor fanden skulle jeg snakke om spillet? Det er noget andet, hvis vi snart spiller Call of Duty Ghost kampagnen eller et andet. Så var der noget andet. Så kunne jeg godt snakke om det. Scheiße! Væk. Så går du væk. Nå, men det er noget af den mest... Ej, jeg kender ham faktisk ikke. Jeg tror, han er dårlig. Karakteren. Oh, that skills, man! Løb nu din vej, løb nu din vej, løb nu din vej, løb nu din vej. Ja, sådan. Skills. Og I lægger nok mærke til, når jeg i hvert fald et kedeligt angreb, så siger jeg ikke noget. Det må jeg sgu meget undskyld. Men sådan er jeg bare. Det er sådan, jeg er. Og ingen kan lave om på mig. Mindre hvis min kæreste siger, jeg har ikke nogen, men hvis jeg får en. Pigerne er altid mændene i huset. Eller tager jeg fejl? Ret mig lige på mig, hvis det er mænd, der er mændene i huset. Og ikke pigerne, der er mænd i huset. Sådan er det i hvert fald i vores hus. Der er det min mor, der er mænd i huset. Tror jeg. Jeg ved det faktisk ikke. SS! Hov. Den. Nej, det var det faktisk ikke. Væk med sig. Ha, okay. Sorry, but internet off. Yes. I don't care about you. You don't care about me. Yeah, swag. What the fuck? Men det er første gang jeg spiller hende her, og jeg plejer ikke at være god med at det se, så enten er de røv dårlige, dem jeg spiller med, eller så spiller jeg hende her meget godt, for hun er mega OP karakteren her. Det er sygt hoved, jeg burde snart record. Så jeg ikke får en lorte skruer, som jeg allerede har. Løb! Det er det, jeg snakker om. Kom her. Oh shit. Det var godt timet, Mads. GG. Men ej, hvor det dog dårligt, den får så det var sygt i hovedet, jeg gider ikke. Det her bliver sgu nok et FF20, folkens. Det må I meget undskylde. Men jamen, jeg kan ikke lade være. Jeg siger det samme igen og igen og igen og igen og igen. Se selv, jeg siger det samme igen og igen og igen. Nu mister vi jo tower deroppe. Hvorfor fuck går du med din fuck tart? I need assist, man. Oh. Nå, men jeg har en 2-1, tror jeg. Det går meget godt. Enemy. Nej. Bam! What? Jeg ramte sgu da. What? Okay, det gav ingen mening. Jeg har intet lige heal og burde sgu nok købe noget lifesteal. Jeg vidste godt, han stillede der. Kæft, hvor er jeg dum. Back! Hvad gør min ultimate? Den sutter! Na. Oh shit. Na. Oh my goodness. Na. I smell black magics. Assistments. Går lige en ADC, og jeg skal solo top. Det er kraften bruf. Fandme bruf.